og Lim Jung Bak til Fredensborg Slot, hvor dronningen var vært ved en frokost. De næste to dage skal præsidenten have møder med statsminister Lars Løkke Rasmussen og repræsentanter for dansk erhvervsliv. For især en bestemt gruppe danskere er besøget noget helt, helt specielt og meget værdifuldt. Det er de nulevende veteraner, der for 60 år siden sejlede til Sydkorea på hospitalskibet Jutlandia. De blev sendt afsted for at hjælpe de allierede FN-styrker med en humanitær indsats under Koreakrigen. I dag modtager de så en tak fra den sydkoreanske præsident. Og en af dem, det er ham, vi skal møde nu, veteranen Svend Jagt. Det her, det er mit foretrukne slips. Det er en såkaldt stringtie med en koreansk maske. Lejligheden her er indrettet med minder. Det her, det er det originale skilt fra passagerskibet Jutlandia. Det var der både før og efter, at det var hospitalskib. Vi er hjemme hos 86-årige Svend Jagt, anden maskinmester på Jutlandia, da det danske hospitalskib deltog på de amerikanske allierede side i krigen mellem Nord- og Sydkorea, der brød ud i 1950 og varede tre lange år. Jeg havde kabine heroppe. Kajen på lange linje, året er 1951, og fjernsyn er forbeholdt de få. Men de, der havde tv, kan følge med, da det danske hospitalskib i januar stævner ud mod den koreanske halvø. Den lange rejse er begyndt. Den første er Jutlandias tre rejser mod Korea. Som 28-årig meldte Svend Jagt sig frivilligt til tjeneste. Som maskinmester arbejdede han langt for hospitalssengene. Alligevel mødte han snart en 28-årig sygeplejerske. Hun var en høj, pæn pige, og så var hun en af de yngste. De blev gift, og ligesom de 15 andre par, der fandt hinanden på Jutlandia, aldrig skilt. Ægteskabet varede 50 år, indtil Svends kone døde for 5 år siden. Vi havde set, hvordan folk reagerede under barske forhold, og da vi først kom hjem og var blevet forlovet og så videre, så skulle der ikke bagateller til at blæse os om kult. Kajen på lange linje i dag. Vi er 15 veteraner, men det er os, der har medaljer på. Under krigen var Nordkorea støttet af Kina og Sovjetunionen. Sydkorea var støttet af USA, Storbritannien og en række FN-lande. Derfor blev Danmark inddraget. Sydkorea er stadig taknemmelig for den danske indsats. Derfor er præsident Lee på vej for at møde veteranerne. Thank you very much for coming, Mr. President. We are very honored and grateful. Det er fantastisk fint, synes jeg. Ja, det synes jeg. Det viser jo også, at det for det første at de mener det, og for det andet at det betyder noget. Han ved, det betyder også noget for os. Nå, Andreas, hvad kan du